Som elev er det nemt at svare på elevbaro. Du logger dig ind med dit UniC-login. Det er dit brugernavn. Og så skriver du dit password. Og så er jeg logget ind som en testperson, som hedder Jakob Testusen. Og du kan se, at jeg har et barometer her, som jeg kan svare på. Jeg klikker på det, og så har jeg en skyder, hvor jeg kan skyde. Jeg ved, hvad jeg skal. Det er ikke så godt. Jeg har ikke fået den hjælp, jeg har brug for. Jeg føler mig tilpas udfordret. Jeg har det godt i klassen, og jeg gør mit bedste. Og derefter skal du huske at sende barometret afsted. Nu har du ikke flere ubesvarede barometre, og du er allerede færdig. Når der er flere, der bruger samme computer eller iPad, så skal du huske, at du skal logge ud, ellers kan andre svare på dine vegne.